Hvad gør du med din numsehed? Men det, er det ikke rigtigt, Lars? Er det din snot? Åh, gudskelov. Jeg er trukket. Men det er, fordi jeg selv døjer med rødhale. Altså, at jeg bliver fugtig i numsen. Jeg har faktisk en spørgsmål, og det er, hvordan I håndterer... Ja, det er et skide godt møde. Ja. Jeg tror, at vi... Nej, undskyld. Undskyld, det var da ikke, fordi det var fint. Okay, vi har den, Bjørn.